Hejsa, jeg er klovnen Kalle, og nu vil jeg præsentere Talentshow 2015. De første 2 deltagere er Kalle-brødrene. Jeg hedder Kalle, ja. Jeg hedder Malle, ja. Og vi er gode brødre, ja. Vi er gode brødre, ja. Ja, jeg elsker leverpostej, jeg gør. Jeg elsker flæskesteg. Vi er gode brødre. Vi er gode brødre. Ja. Det var Kalle-brødrene. Hvis du gerne vil have, at de går videre, så skriv ned i kommentarerne. Nå, videre til næste deltager. Baby, og jeg skal optræde med at danse til noget musik. Er du nervøs? Nej, altså, jeg skal bare vælte det hele om kuldet. Det var så anden deltager. Videre til næste. Hej, jeg hedder Erik Troll. Jeg arbejder som tryllekunstner. Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Jeg bor i en skov. Hej så alle sammen. I dag, der vil jeg trylle mig selv om til et højdyr. Først så gør man sådan her. Fokus, fokus. Det er lidt fokus. Det var så det. Hvem synes du skal vinde? Skriv ned i kommentarerne.